Kære karmester, det her det er en video både til københavnerne og til aarhusianerne. Det har været to fantastiske fester. Altså, jeg synes simpelthen, at jeg er den heldigste kartoffel i hele verden. Der er ikke så mange af jer, tror jeg, der ved det, men dengang jeg var sådan teenager og til at blive sådan et godt stykke op i 20'erne, der havde jeg ikke sådan rigtig nogen venner som sådan. Og jeg ønskede mig altid rigtig, rigtig meget at, altså at have et fællesskab at være en del af. Og så fordi jeg altid var rigtig glad for at danse, så ønskede jeg også rigtig meget at komme til fest. Og det skete ikke så meget, så at i dag, hvor jeg er 33, så er det fantastisk. Det er et mirakel for mig hver eneste gang at se, hvor mange skønne mennesker, der kommer ind ad døren. Og jeg kommer aldrig til at vende mig til det. Jeg bliver simpelthen så glad hver eneste gang. Og det, som I kan bruge det til, det er, at hvis der er noget, som I går og tænker, ej, hvor kunne det være fedt, hvis, eller ej, jeg vil rigtig gerne, så kan jeg simpelthen fortælle jer, at det kan godt lade sig gøre. At noget, som man virkelig godt kunne tænke sig, og virkelig har et brændende ønske om at opleve, at det kan godt komme til at ske. Og så hvis der var nogen, der havde fortalt mig for 10 år siden, da jeg var 23, at jeg om 10 år ville være den, om man så må sige, der sådan satte rammen for fester. Jeg ville aldrig nogensinde have troet for vedkommende. Og jeg synes, det er så rart at tænke på, at i den her tilværelse, der venter der ting til en. Eller så venter der ting på en, som man ikke engang har fantasi til at forestille sig. Det synes jeg er så fedt. Og det, jeg også godt kan lide ved det, det er, at Karmaklubben har jo været en ren og skær glædesfyldt proces. Jeg startede den, fordi jeg tænkte, det kan simpelthen ikke være rigtigt, at der ikke er nogen ordentlige steder at danse, og at det altid skal starte så sent og alt det der. Og så jeg jo bare startet det, fordi jeg selv havde sindssygt meget lyst til det. Og så har det så spredt sig, og andre mennesker nyder godt af det nu. Så hvis der er nogen af jer, der har et eller andet brændende ønske om et eller andet, så gør det. Og om ikke andet, så gør det for jeres egen skyld. Fordi at jeg tror, når man gør noget for sin egen skyld, som gør en virkelig glad i alle cellerne, så fordi alle mennesker på en eller anden måde hænger sammen, så vil det glæde nogen andre. Og så kan det ikke undgå at føles godt. Og nogle gange kan man jo være bange for, hvad nu, hvis det ikke lykkes, og hvad hvis. Jeg ved hvad, livet er simpelthen for kort til hvad hvis. Så det var bare en lille, meget træt livsbetragtning herfra. Og tusind tak til jer alle sammen. Det har været nogle usandsynlige, skønne fester. Og jeg er så glad for, at vi har det her karmaklub sammen. Det må jeg sige virkelig godt.